Hej, Stine. Marie. Sara. Stine. Jamen, velkommen til Bestseller. Som du jo nok ved, så søger vi en trainee til vores nye jobstillinger. Fordi vi søger nogle kvalificerede, der kan udfylde vores job. Ja. Vil du starte med at fortælle lidt om dig selv? Ja, men jeg hedder Stine, og jeg er 29 år gammel. Og jeg bor i Rønde med min kæreste i en lejlighed. Og i min fritid, der kan jeg godt lide at træne og være sammen med veninder og min familie og min kæreste selvfølgelig. Og så elsker jeg at arbejde med noget, der interesserer mig, og gør, at jeg gerne vil gå på job hver dag. Altså vi søger jo, at vores trainees, de skal være meget ansvarsbevidste, og de skal være udadvendte, og de skal være klar på at tage nogle forskellige opgaver, og de skal tages meget seriøst. Så hvordan synes du selv, din NPT-profil den passer på det at være trainee hos os? Den passer utrolig godt, fordi den viser, at jeg er meget udadvendt, og at jeg er meget pligtopfyldende og ansvarsfuld som medarbejder. Og så viser den, eller som person, og så viser den, at jeg er god. Jeg kan godt snakke med andre mennesker, og Altså som du ved, så er Bestseller jo en kæmpe koncern. Så det er vigtigt, at vores medarbejdere kender til, hvad vi egentlig laver, og hvad der foregår i vores koncern. Men har du nogen som helst viden omkring, hvad Bestseller egentlig laver, og hvem de egentlig er? Ja, altså Bestseller er jo en kæmpe virksomhed, der handler med tøj, og andre ting, som sko og spiller, ting så. Og de er markedsledere på det danske marked, og har haft utrolig meget vækst de seneste år, og har stadigvæk rigtig meget vækst, ved at de opkøbt en masse andre butikker, tøjbutikker, tøjforretninger. Så en rigtig god virksomhed, der har en god indtjening og tjener mange penge, og som sagt en rigtig, rigtig stor virksomhed. Ja. Hvis du nu skulle selv prøve at beskrive, hvordan din gamle kollega og din gamle chef, som vil karakterisere dig som medarbejder, hvad muligt det? De vil karakterisere mig meget udadvendt, som sagt, hvilket også passer på en personlighedsprofil. Og meget ansvarsfuld, og en, der laver sine ting ordentligt, og er meget pligtopfyldende, mens jeg stadigvæk har en stor social side ved at have et stort socialt netværk, som sagtens kan komme med mine egne meninger om ting, og godt kan lide at være sammen med andre mennesker. Ja. Sådan tror jeg, det ser mig. Altså det er også rigtig vigtigt for os lige at få at vide, altså hvad var det for noget ansvar, du havde i dit sidste arbejde? Jeg havde ansvaret for at hjælpe andre, jeg sælger, jeg var salgsassistent, med deres job, og ligesom, også lave lidt, markedsføring, komme med nogle idéer, og være lidt innovativ, og sådan nogle ting. Ja, for der er jo et kæmpe ansvar i det, at vi giver dig den her mulighed for at få det her 3-årige forløb. Ja, det er jeg sikker på, at jeg kan leve op til. Ja. Hvis du nu sådan, hvad er din stærkeste side? Min stærkeste side er, at jeg har lidt af begge ting, man sådan skal have i sådan et job her. Altså jeg er både social, kan være sammen med andre mennesker, kunne have det sjovt, mens jeg var arbejde, og ikke tage alt så højtideligt, mens jeg på den anden side kan virkelig sætte mig ind i noget stof, og så gøre mit bedste med det, og så måske lægge noget af det sociale til side på det tidspunkt, hvor der virkelig hober sig nogle opgaver op, og så bare fokusere på det. Så du har en god balance mellem det sociale og det faglige? Ja. Hvad med din svageste side? Min svage side er, at jeg måske er meget perfektionistisk, og skal virkelig gøre mit arbejde godt, rigtig, rigtig, rigtig godt, hvilket måske ikke er så nødvendigt i nogle sager, men at jeg stadigvæk vil gøre det, hvilket giver utrolig meget arbejde for mig. Men på den anden side kan man også sige, at det er en lidt stærk side ved, at jeg gør tingene meget detaljeret.
Ja. Ja. Så det vil være en fordel for os, hvis vi sådan skulle begrænse dig tidsmæssigt. Sådan den svage side, den sådan vil Ja, forsvinde lidt ud. Ja. I forhold til hvilke erfaringer du har i tidligere jobs, altså det er jo også vigtigt for os, at du har noget kendskab til, hvad det egentlig er, du går ind til. Har du nogen som helst tidligere erfaringer omkring, hvordan det er at arbejde med finansiering? Ja, altså jeg har jo læst HR, eller HA, yes. Hvilket er Handelshøjskolen her i Aarhus, hvor jeg har utrolig meget erfaring med sådan noget som finans og økonomiverden. Samtidig har jeg så været juniorkonsulent tidligere, hvor jeg har lavet en masse strategiske beslutninger for andre virksomheder, både på økonomifronten og markedsføringsfronten. Og så har jeg som sagt været salgsassistent, og både, altså sådan, det vil sige, at jeg allerede er inde i branchen. Altså, jeg var jo salgsassistent for Veramoda, hvilket også er tøj. Så jeg kender branchen og ved, hvad der skal til for at gøre det godt i den her branche. Ja. Hvad skulle du sige, dit mål var med det her forløb? Altså vil du gerne videre i virksomheden, eller er det mere sådan uddannelsesmæssigt, du er her? Jeg vil rigtig gerne videre i virksomheden, hvis jeg kunne det, fordi at jeg synes, det er en rigtig, rigtig spændende virksomhed. Der er noget at byde på. Og der er også mange forskellige områder, man kan komme ind og arbejde på i den her virksomhed, hvilket jeg synes er spændende. Og så giver det jo også bare en god uddannelse at blive der trainee, og man kommer ordentligt ind i branchen og lærer fra bunden af, hvad skal der til for at gøre det godt og få succes. Ja, for der er jo mange omkostninger involveret i at have dig i det her træningsforløb, så det er også vigtigt for os, at vi er sikre på, at du er der, når vi så skal bruge dig. Helt sikkert. I forhold til det her forløb, der kommer du jo til udlandet, hvor du skal være trainee med nogle af dem og få nogle erfaringer der. Hvis vi nu pludselig havde brug for en i udlandet, ville det så være okay med dig at blive der? I hvor lang tid? Altså i et år, eller? Det er der ikke nogen, der ved. Altså. Ja, hvis det passer ind. Ja, altså jeg er måske ikke en, der vil flytte til udlandet og arbejde der. Jeg vil gerne blive i Danmark, fordi jeg har min familie og min kæreste og venner her. Men jeg vil da være klar på i nogle måneder eller et halvt år til udlandet og arbejde og prøve noget nyt der også. Og ligesom udvikle mig selv. Ja. Jamen det lyder super fint. Det lyder super. Tak fordi du kom. Tak. Og det er så lidt. Ja, fint. Har du fået optaget? Ja. Okay, så skal jeg gå ud, ikke? Og så skal